som er startet som noget vigtigt for, at de små virksomheder herude i landdistriktet kunne få et sted at samles og være netværker med hinanden og ligesom få løftet området herude. Jeg hedder Thomas Birk, jeg kommer fra Vikon Kursuscenter. Vi har arbejdsmarkedskurser for unge mennesker, primært mellem 18 og 30 år. Og hvorfor deltager du i rundstykker og networking? Jo, jeg deltager i networking, fordi vi skal opbygge et netværk for de unge mennesker, så de kan komme i forskellige praktikpladser omkring. Jo flere vi kender til i nærområdet, jo større mulighed har vi for at finde det rigtige match mellem arbejdsplads og kursist. Mit navn er Johannes Jensen, og jeg har lavsemester for Lavsøskolen. Og hvorfor synes du, det er vigtigt at deltage i rundstykker og networking? Jeg synes, det er vigtigt, at få en kontakt til det nye erhvervsliv. Jeg synes, det er vigtigt, at kende de andre, at man har et netværk, og som man som selv hvis man har brug for, eller man har brug for noget, har brug for en snak, så er det godt, at kende de andre. Yeah, that's good.